sørme godt, du har tid til at komme til os. Det var ham også, Karl. Nej, men altså, jeg har i hvert fald været søg hele året. Har du også været søg? Ja, den der har været mindst. Jeg har også været søg. Og nu stod du selv på der. Kan du hjælpe mig med at dele ud, så? Så vi se, om der er pakket her. Man kan ikke se noget. Må vi lige se, så. Marianne. Nej, tak skat. Nej. Og der står til... Der står Gækker. Gækker, hvem er det? Gækker. Gækker, det er ham. Nej. Der er ikke noget. Jo, Annette. Annette. Det er mig. Annette. Det er der. Fedt. Og Finn. Kan du give Finn den? Og så har vi, der står også Marianne. Marianne, hun får 2 pakker. Hvad? Ej, hun må have været sød. Så ja, det. Det var en stor pakke. Det er nok til mig. Der står Oscar. Til Oscar. Hvem er det? Der står Oscar. Der har også været en til mig, julemand. Så har vi til Kisser. Til Kisser. Kan du give Kisser den? Nej, her er lige her. Tak. Sådan her. Til Tony. Hvem er det? Nå, det er mig. Har du ikke flere pakker? Julemanden ikke mere. Nej, det var godt det til mig. Hvad går med rensdyrene? De er ikke blevet våde i år. Ja, en lille smule. Har du jul på kanen i år? Ja, det er vi nødt til, når vi ikke har sne. Ja. Vi siger tak for i aften. Jamen, jeg har jo også været Farvel, født. Oscar. Jeg har jo også været født. Hvad så, Oscar? Ej, nu får jeg en sokker på i morgen.